We'll come to you, Peggy. Jamen, jeg trænger til, en ordentlig kamp i dag. Thank you.
stolen, så jeg synes, du skal skynde dig at rejse. 62. Thank you.
Første gang du har lavet det, er det det? Nej, nej. Det er mange år siden. Ja. 100 gange. Ja, så har vi det.